Når jeg lukker mine øjne, trætte, tunge, venter jeg med spænding efter at fange en af mine drømme, der suser i det store mørke univers, et virvar af spindelvæv, hvorpå drømmene sidder fast. Her ligger jeg i håbet om at fange et af dem og vække dem til livs. Jeg lystrer efter at hænge mig i dem. Lad dem infiltrere mit trætte jeg, og lad drømmenes sydende dimensioner lægge sig nænsomt over mig som en frelsende hånd. En frelsende hånd, der kærtegner mit skambitte ansigt. Vent ikke på mig. Jeg har ikke travlt. Opholder mig varmt og med selskab i mit sind. Ingen andre er til. Forstyrrende. Jeg er mig. Igen er det morgen. Vågner vred og med angst for konfrontation, med realiteternes modstand, alt imens higer jeg efter et univers, der blomstrer. Og når aftens allerførste mørke strejf af ankomst bortfalder fra mine passive linser, der er jeg ej akkompagneret, heller ej ønsker jeg det, til der ikke er plads. Og lysten for selskab holder mig fra at mærke skønheden. Skønheden, som ikke eksisterer for det ganske øje. Allerede da føler jeg, at min plads er her. Jeg er et produkt af et svævende begreb. Et fænomen af folkets tidlige teorier. Møder du mig i den rette vinkel, afkaster mørke sig som et gardin over universets utal af dimensioner. Og lever i sit bedste velgående. Som syndernes flod, der giver liv til alle levende væsener. Jeg er selvudlært. Og selv imiterer mig. Mine øjne strejfer de mindste detaljer. Og mine drifter leder mig i min jagt. Jeg er rovdyrenes dronning. Ingen som jeg fanger katte i mit klæbrige virvar af spindelvæv. Lokkende til du er min. Spørg ikke, hvem jeg er. Jeg er ingens ejermand. Til du kender mig, som du kender dine dybeste hemmeligheder. Hvad er dit formål? Hvad mener du med formål? Hvad er dit formål? Har du ikke nogen skam? Skam er et begreb, man bruger i forhold til en bestemt morale. Og jeg har min helt egen. Er det ikke logisk for dig? Hvad er din morale så? Min morale findes uden skrifter og konkrete ord. De ligger i mine handlinger. De ændres efter tiden, præget af den tidslige ånd.